Amini med retning mod mål. Amini frem mod Stefan Petersen. AGF'erne tager føringen i Haderslev. Stefan Petersen sænker den dybt. Han får muligheden igen. En centralt mod Amini. AGF'erne vælter Haderslev, og de nye folk viser sig fornemt frem. Mustafa Amini. Det er skidt, det der Feldbarthe. Det er skidt, det der Feldbarthe. Der mister den. Der er sådan noget i det. Kæmpe bomber, der er Jeroen Feldbarthe, og det bliver straffet med det samme. Her er Kasper Junker. Allerede den der aflevering, synes jeg egentlig, selvfølgelig skal Feldbarthe ikke lave den fejl, men hvorfor lave så passiv en aflevering tilbage i dit midterforsvar af stress, det er svært ved at se. Ja, i sidste uge, der var der altså også en, der trådte forbi bolden, eller snublede. Det var Jeppe Kurt. Ja. Der masser af plat. Sparketeknik. Ja, der ligger nu ganske fint. Den der afslutning, der ligger også i nettet. Det er Manuel Niklas Bachmann, der får panden på den der. Det kan godt være, at han har et pandebånd på, fik jo. Han... Ja, den er Christensen, og så ligger den alligevel i nettet. Scoring, det er den fremrykkede stopper, og Jamal første scoring for hans vedkommende, og dermed så er... For stillestående Randers forsvar, som jo dækker i zone derinde. Det er jo det, der kan være det farlige ved, det kommer i løb. Prøv at se, hvor højt. Vigtig scoring. Den er, og så skal der scores den anden vej i stedet for. Det er Amini, der geninstallerer spændingen her. Mustafa Amini med sin anden sæsonscoring. Og så kan vi også se, at der er besøg fra Aarhus hernede i det vestjyske. Det er da en glimrende fodboldkamp. Ja, det er det virkelig. Altså, det er 50 sekunder efter, tror jeg. Nogle direkte markeringer. Også godt indlæg fra Danny Olsen. Det ved vi, han kan. Ser Amini fuldstændig umarkeret. Kæmpede rigtig godt. Nu tager de lige en sovetur der. Så er det Suarez med afslutningen, og den ligger også i nettet. Det er en drømmetræffer, den der. Han sætter i nettet, amerikaneren. Esbjerg, som igennem stort set hele anden halvleg har haft mange folk søgt ind centralt. Vil jo gerne have indlæggene derinde. Det er godt lavet for Bjarnason, men virkelig god detalje. Uden chance for... I hvert fald farlige afslutninger i første halvleg her. Hjørnespark fra gode afslutninger, eller i hvert fald farlige afslutninger i første halvleg her. Hjørnespark fra hans fod. Der ligger en god højde. Og et AGF-mål! Sådan er Alexander Juhl Andersen, som kommer til høj. Den kommer højt til værs på det her hjørnespark. Prøv at se, den ligger godt. Og de har slet ikke fat i ham, og den de giver en helt eminent ind i målet. Ja, de øser ned der. Det er altså et hovedstød af Duncan. 1-1 fortjent, må man sige. De har lagt et fysisk meget voldsomt pres. Mange vil lade den gå ud, og så vil man tage indkastet, men den aflevering der, det er jo farten, der gør det. For første gang, sådan rigtig vinder han en hovedstødsduel. Den her gang bliver det udadskruet, derfor Danny Olsen, der tager for højre, og ikke Julesgaard den her gang. Det er godt, og det er rigtig godt, og det er Duncan, og det er allerbedste her. 2-1. Den gyldne pande har slået til igen. Det er jo ikke, fordi han er 2 meter høj, Duncan, men han springer op. Prøv at se, han hænger derop før tiden. Før tiden, ved jeg ikke, men han hænger derop før sin modstander. Prøv at se, det er den eneste mand, du kan se. Så også lige... Det var så... Ja, vi behøver næsten ikke sige, hvem der hælder den der, vel? Det gider vi ikke sige. Det gider vi ikke, det ved folk godt. Og her er et skud, der havner inde i kassen. Julesgaard med debutmål. De kunne ikke bruge ham i Brøndby, men jeg har en fornemmelse af, at AGF-fans lige nu godt kan bruge. Men det er altså ikke tilfældigt, at Julesgaard han ligger i returområdet. Sparker ind i lidt i jorden. Måske ikke det helt optimale træf, men han har en god venstre fod. Bold til anføreren, og derfor skal han arbejde tilbage i banen nu. Bjarnason. Mand mod mand i feltet er AGF'erne. Mikanovic løser den glimrende ind mod Morten Duncan Rasmussen. Og så er den der! Så lykkes det! Morten Duncan Rasmussen. Det måtte ske. Det måtte det. Det var et spørgsmål om tid. Men igen, indlægskvaliteten har været i orden i dag for AGF. Mellem Kian Hansen og Christian Riis. Og hvad med Dahlin? Ja, det... Smed Kotsania tager fod på en bak, hvis det endelig skulle være. Danny Olsen flat, og den går i kassen. 1-1. Danny Olsens første sæsonmål. Det er godt set af ham. Bringer den hårdt ind. Den kan også ramme, men det er muligt, den
blev Fella muskelskadet, og så fik han chancen alligevel. Gjorde det rigtig godt. Det gør Økonomidis også her på afleveringen fra Spelman. Godt indlæg, og godt hættet i mål. 1-0 til gæsterne fra AGF. Fantastisk for ham. Kom ind og score. Det starter med en meget sjælden fejl af Lobotka, som AGF meget, meget hurtigt udnytter. Kommer fremragende over venstre kanten, og der indlægget omkring Duncan, som igen trækker 2-3 spillere til sig her på det område midt i os. Bergler Duncan hætter videre til Junker. Junker, og den går i mål. Kasper Junker reducerer for AGF, der melder sig ind i kampen om de 3 så vigtige point i den hen i kampen om top 6. Det er godt AGF-spil det her. Det er rigtig godt AGF-spil, og så står det 1-0. De får kombineret sig op igennem. Og kan så løbe ud til de mange medrejsende og fejre, at de får scoret kampens første mål. Det er Svensson. Afsted, hvor som Spelman gjorde tidligere i halvåret, hvor Niklas Dannevang også havde problemer ned i det korte hjørne. Det er Svensson. Afslutter han det samme sted, hvor man ligger placeret, inden man holder den her pause, som er på et par måneder. Klubberne skal ud og tegne sponsorater i den periode. Spelman med en afslutning, den holder ikke, Dannevang, og så kommer Duncan! 2-0 til AGF. Det er Morten Duncan Rasmussen, der løber i jubler, profiterer af en målmandskoks. Ikke sparker på den første gang, så tror jeg, at Dannevang kunne have pareret. Han tager lige trækket, så Horsens ikke har mere at komme med, end det de har kommet med i de første små 44 minutter. Jamen, så vinder AGF jo. Amini prøver udefra, og det er også et mål! Fantastiske minutter for AGF. Og han har været til at passere med de flade bolde. Mustafa Amini. Man kan jo sige, at de skulle have været ude og møde Amini, men det er langt udefra. Ulskov. Det ligger godt, den bold. Ja, det skal bare røres, så det bliver den. Morten Duncan Rasmussen, anden scoring i dag. Tror det godt. Godt spil, og så kan få hat-tricket. Morten Rasmussen gør det til 5-1. Det er rigtig god fodbold, rigtig god fodbold. Fakta er, at de vinder med 5-1. Den der. Christian Riis er det der. Pander den væk. Ny mulighed til Julesgaard, lægger den ind til den forreste stolpe, og så er der mulighed der. Alexander Juhl Andersen, og selvfølgelig er det der ham, der bringer AGF i front. Det kan ikke være anderledes. Han har været deres bedste spiller defensivt. Og nu er han også den bedste spiller offensivt, kan vi tørt konstatere. Hvis man er i tvivl om, hvad det betyder for Glenn Riddersholm at vinde ude på heden, så se lige på de billeder der. Ja, vi snakker simpelthen, han er jo presset på resultaterne, og Alexander Juhl, jamen, han har vist overskud i samtlige dueller, har været hurtigt opfattende end så mange andre, og det er han også her, har vundet alt det, han har skulle. Der viser den første, der kommer han ind, og der ser han det, og ja, det er det.